Det her, det er sådan en kirke ude på landet. Og den er ved at blive restaureret. Og som I kan se, så tror jeg ikke, at det her stillads vil være godkendt i Skandinavien på nogen måder. Det var heller ikke et stillads, jeg kunne tænke mig at bevæge mig op på. Så, men sådan er forholdene her.